Se, bare lige en enkelt ting, der er, at Tyrkens egen pokalfodbold, det er altid specielt. Og I kan også se i dag, at selv da vi i dag får ikke ved, så tænker, når nu bliver vi hjem, så sidder vi og sætter under pres, og de får troen. Og det var kun, som du rigtig siger, Kim, på et tidspunkt derhjemme, han får den. Så for helvede få lukket det kamp, og så sparker vi lortet over. Fordi det er lige præcis ordene. Luk kampen, og så er det det, sætter vi ligesom på museet. Jeg gider ikke at diskutere eller snakke lidt mere om selve indholdet. Det vil sige til, at jeg siger tillykke med en sejr, og det er flot med alt det, jeg har været igennem, at vi trods alt og formår at gå og vinder, efter vi er bagud ved halvlejen. Altså først et dyk i morges, så et nyt dyk i første halvlej, så går vi ud og vinder anden halvlej. Og det er det, det handler om. Et kage, det er at vinde, pakke tasken, og så komme hurtigt hjem.